God aften. Velkommen til Nyhedsavisen. Det er det satire. Hej Kristoffer. Godt at med jer. Det tak skal du have. Jamen, Dækbørn, der skal vi ud og se på ghettoer. Og det er et farligt sted. Eller er det? Men til det spørgsmål, der har vi vores professor Lars. Og han er meget spændende at snakke med. Så skal vi ikke gå ud til ham? Det synes jeg. Kom! Goddag, Lars. Det er så hyggeligt, du gider at hjælpe os i dag med børnene og lære om ghettoer. Og hvem der egentlig der bor i en ghetto? Er du ikke slået på Lars lidt nærmere om, hvad det er? Jo, i dag er der jo mange danskere, der diskuterer, hvad en ghetto egentlig er. Men hvad er en ghetto? Ja, nu skal jeg fortælle det. En ghetto, det var et ord, man brugte i gamle dage, dengang under 2. verdenskrig, hvor jøderne simpelthen blev tvunget til at bo. De havde ingen muligheder for at flytte, de var simpelthen bare tvunget til. Der var gadevagter, der var det hele, de måtte ikke forlade noget som helst. Men ordet ghetto har ligesom ændret sig i løbet af det her århundrede, og i dag så bliver ordet ghetto simpelthen brugt til at karakterisere et belastet byområde, hvor der er et specielt socialt sammenhæng med for eksempel indvandrere eller fattige eller enlige mødre. Det kan være lige fra alle ting jo. Så hvem bor der egentlig, og hvad sker der derinde jo? Det er jo det, vi alle sammen diskuterer. Det er jo virkelig et stort problem. Og der har jeg jo min gode ven Niels. Niels, han kan simpelthen svare på det hele. Jamen, så synes jeg simpelthen, at vi skal over og snakke med Niels. Jeg synes, vi skal gå over og snakke. Det gør vi. Goddag igen, børn. Nu har vi lige snakket med Niels, som var så frik og viste os hen til en rigtig ekspert om ghetto i Danmark og integrationen. Så jeg synes, vi skal over og finde Niels, som har denne viden, som vi så gerne vil lære. Lad os gå op og finde ham, børn. Hvor er Niels? Jamen, der har vi ham. Kom, børn, følg med. Goddag, Niels. Goddag. Du bliver møde dig. Er du ikke slået forklare os noget om, hvorfor der er ghetto i Danmark? Jo. Og integrationen? Det kan du tro. Band på og alt muligt. Meget sjovt at sige, at vi har en ghetto i Danmark, for det mener forskere sådan set, at det har vi ikke. Folk fra udlandet, der faktisk bor i en rigtig ghetto, vil drømme sindssygt meget om at komme til en dansk ghetto, fordi det er meget bedre. Der er ikke så mange vagter, ikke så mange døre og pigtråde og hvad søren der nu er derinde. Altså, hvad har vi for eksempel i København og Nørrebro og så videre, der har vi jo noget, vi kalder for en indvandrerghetto, hvor folk fra udlandet, Rusland, Somalia, Tyrkiet, Norge og så videre, altså de danner sig sine egne ghettoer for sig selv, og det skaber meget bandekrige og sociale problemer i de københavnske og danske gader. Så for eksempel, vi har en brun bydel, en hvid brodel og en sort bydel i hele Danmark, og det er ikke så godt. Nej, og det skaber jo mange problemer. Ja, det gør det. Og det vil jeg gerne snakke videre om nede i vores studie. Så lad os gå derned, børn, og så snakker vi om problemer og løsninger, som jeg har svaret på det hele. Velkommen tilbage til Krølleunger, for jeg skal klare i den om de kriminelle handlinger, ghettoer kan føre til, og måske også nogle løsninger derpå. Ghettoer har en tendens til at samle mange farlige fyre, som vi har hørt fra de 2 professorer, vi har snakket med i dag. Og det har jo gjort, at politiet simpelthen ikke kunne fange dem, fordi hvis der nu har været et bankrøveri, og de flygter ind i en ghetto, har politiet simpelthen ikke mulighed for at følge efter dem, for det er simpelthen for farligt for dem selv. Igennem årene har der dog været mange forsøg på at løse dette problem, både med private og store organisationer, men dog intet, der har noget større betydning. Det er kun her på det sidste, da politiet har fået fordoblet deres ressourcer mange gange, at de kunne fange de farlige forbrydere. For det har simpelthen gjort, at de kan tage deres lange arm af loven ind i ghettoerne og fange de farlige fyre og få slægtene hele med vejen med til retten og få dem dømt. Og det gør jo, at vi kan leve i et bedre socialt samfund i dag. Jeg vil gerne have muligheden her for at sige tak til ordensmagten for den gode tjeneste, de gør os. Jeg vil også sige tak til ham, der har puttet mig ind i jeres små fjernsyn derude, nemlig vores kameramand. Det var så lidt, du. Ja, det synes jeg nu ikke. Men jeg skal også sige tak til Satire, for de har sponsoreret alt det der. Og Findus, som er vores lille lykkemand. Ja, tak for denne gang, unger. I må have det godt derude. Ses næste gang.